Ja, vi prøver at tage et andet eksempel, også inden for procentregning. Vores spørgsmål er denne her gang. Hvor stor en procentdel udgør 60 bananer af 80 bananer? Så det vi vil finde ud af, det er altså, vi har de her 60 bananer, og hvor stor en del udgør de af de 80 bananer. Og hvordan finder vi ud af det? Jo, vi skal sige 60 divideret med 80. 60 bananer, som er det vi gerne vil finde ud af, hvor stor en del de udgør af 80 bananer. Så 60 divideret med 80 får vi 0,75. Og nu har vi vores decimaltal. Og når vi skulle finde, det vi bliver spurgt om er procent. Så for at gå fra decimaltal til procent, så skal vi gange med 100. Så vi siger 0,75 gange med 100, og så får vi 75%. Så det vi har fundet ud af, det er, at 60 bananer, det udgør 75% af 80 bananer. Vi prøver at tage et andet eksempel. I Netto er der 50 mennesker på indkøb. 40 af dem er kvinder, og resten er mænd. Hvor stor en procentdel af menneskerne er kvinder? Igen, det vi bliver spurgt om, det er kvinderne, og dem kan vi læse, at dem er der 40 af. Så vi skal sige 40 divideret med 50. 40 kvinder ud af helheden, ud af de 50 mennesker. Så får vi vores decimaltal her, 0,8. Og igen bliver vi spurgt om procentdelen, så nu skal vi huske at gange med 100. Så vi siger 0,8 gange 100, og får altså 80%. Så det vi har fundet ud af, det er, at 40 af kvinderne, det udgør 80% af menneskerne, der er på indkøb i det hele.